Jamen, så er det godt, at du ikke skal gå så langt. Ja! Nå. Jeg kan tage det. Og en lille Rosita ligger og putter ved siden af mig. Ja. Og mor sidder og prutter ved siden af. Ja. Tak. Skal I have I to? Det rimer jo på putter. Ja, putter dig. Rosita putter og Lotte prutter. Og vi andre putter. Ej, det var ikke sjovt. Jeg tror ikke, jeg er på koncert. Nej, nu bliver jeg. Det bliver sjovt at se, om de kan vækle lidt eller noget. Mhm. Ja. Eller vi kunne... Nej, det kan vi ikke. Ah, Rosita. Du er helt væk, lille skat. Jeg synes, det bliver spændende. Det kan vi da også. Om et par uger? Ja. Mm. Jeg har skudt på sådan cirka næste weekend, så vil vi nok kunne se noget. Om 2-14 dages tid. Mm-hmm. Så skal jeg bare arbejde. Arbejdsweekend sidst på måneden. Femte minutter. Jeg kommer ikke på skutter. Måske er der om 15 minutter, ikke? Yeah, der er allerede i gang, ikke? Ja! Jeg ved ikke, hvad det er for en næstmand og bror, der er her. Ah. Hvad er for noget? I to. I to? Der er mig og vi to skide en træsko. Du vækker sgu da Rosita. Nej, Rosita, er du vågen? Du sover. Moslige pus. Du skal vågne. Du skal lade så vågen, du sover. Okay. Åh, man afstresser lidt med at få lavet, hva'? Åh, så er der gang inden der. Nu er vi gået om op på den der grønne kugle. Er det noget af det her, jeg skal tage ud? For eksempel, vil man ikke lige... Ja. Nå. Det lyder meget overbevisende. Du siger, jeg har det godt, og den har jeg aldrig siger. Jeg kan lige skal lade sig med ketchup være her, inden lige hvis den har det her. Og så kom Molly også lige. Hej Molly! Hej Molly! Hvor er det? Ja, hun har det hårdt. Det er godt for voksne at se tiltrukket. Og som I pænt kan se, så er der fyldt med. Listermærker.
Hvis jeg skal have klistermærke på min computer, så bliver det... Jeg tror, det bliver mit opdrætternavn. Og hvad race. Det er kunne i hvert fald være et emne. Så men hvis du ikke kan, kan I have en fortsat god aften. Åh, jeg kan ikke passe af søvn i. I må i hvert fald have en rigtig god aften. Hej.